Hej, det er Lone fra Krogkunst. Jeg vil i samarbejde med Stoffer Syg gerne præsentere jer for Premiere Plus Software Newsletter april 2016. I dette nyhedsbrev skal vi koncentrere os om den smarte Quilt Block Wizard. Quilt Block Wizarden ligger heroppe under Wizard-fanen, og den findes i Premiere Plus Embroidery Extra og Premiere Plus Ultra. Herhen ligger Quilt Block Wizarden, og når jeg klikker på den, så får jeg en wizard-skærm frem. Her har jeg 5 valgmuligheder, og efterhånden som jeg klikker mig ned igennem valgmulighederne, vil mit preview-vindue herover ændre sig, så jeg har mulighed for at se en lille smule om, hvad de 5 forskellige valgmuligheder indeholder. Den første her er Filled Quiltblock, altså udfyldt quilteblok med et inner broderi, inner embroidery. Og det kan man se her, jeg har mit inner embroidery her, og så har jeg en udfyldning af min quilteblok herude. Den næste er en outline quiltblok med et filled inner shape. Altså vi har kun outline af quilteblokken herude, der er ikke noget quiltning her. Så har jeg en inner shape, en inner figur hernede, og den inner figur er udfyldt. Så har jeg en filled quilt block outline inner shape. Altså den her, den er modsat den vi lige har set på, hvor vi har inner shapen, inner figuren er udfyldt. Her er det området omkring en ikke udfyldt inner shape, der er udfyldt. Så har jeg en filled block with no inner shaping, altså en ren en blok, der kun er udfyldt, hvor der ikke er noget, der forstyrrer udfyldningsstingene, hvis man kan sige det på den måde. Og så har jeg en outline, hvor der ingenting er, der får jeg kun outline på selve blokken. Lad os prøve at gå igennem den øverste heroppe og lave en hel blok. Jeg starter med at sætte markering i Filled Quilt Block Inner Embroidery, og så trykker jeg på næste. Og så har jeg mulighed for at vælge imellem 9 forskellige filte blokke figurer. Jeg vælger nummer 7 hernede, som er en 8-kant. Så kan jeg dreje den her 8-kant, hvis jeg vil det. Kan jeg ikke se, lige nu her kan jeg ikke se nogen grund til det. Jeg har mulighed for at indsætte en størrelse på enten den ene, altså for en sidebredde, eller en tvær på tværs, og det kommer lidt an på, hvis man ønsker at skære sine blokke, så det passer til noget andet, man skærer til, og ikke vælger den her mulighed for at forsyde nogle blokke uden. Uden nogen form for fyld. Hvis man ønsker at skære nogle blokke, så er det lidt vigtigt at vide, om det er den der længde, eller det er en tværlængde, man skal bruge. Jeg ønsker tværlængden, og jeg har på forhånd valgt en ramme, der hedder 20x20 cm, eller 200x200 mm. Og jeg vil gerne have, jeg springer lige hernede med det samme, jeg vil gerne have en cut outline på, altså jeg vil gerne have en skærelinje på, i det her tilfælde er en form for sømmerum sat til, så jeg er nødt til at gøre min blok mindre end rammen, for ellers har jeg ikke plads til min skærelængde, fordi det her det er blokstørrelsen uden ekstra sømmerum. Så jeg kører den her ned til 185 mm. Sådan. Jeg har muligheden for at indsætte en B-bredde, eller en B-størrelse. Og hvis jeg går herop og kigger, så vil det for eksempel være her i nummer 2, hvor jeg både kan vise langsiden og en kort side. Hvis jeg ikke har mulighed for at indsætte et B-mål, så vil det simpelthen være blevet gråt, det her felt, sådan så at programmet allerede har tænkt for mig og fortalt mig, at jamen, du skal ikke bekymre dig om et mål nummer B. Så går jeg herned til Include Cutline. Og så trykker jeg på Options for at bestemme, hvor bred mit sømrum skal være. 12 mm er nok lige i overkanten. Hvis jeg nu siger
6 mm, så svarer det rimeligt okay til en kvart inch. Hvis jeg nu meget gerne vil have det her til at være i inches, så har jeg mulighed for at gå ned i min værktøjskasse her og simpelthen ændre om til inches, og så får jeg tallene vist i inches her. Inches bliver også vist, når jeg holder musen hen over et tal, så kommer det også frem, at her er den her på 6 mm, den er lige lidt under en kvart inch. Stinglængde 3 er rigtig fin her. Og jeg siger OK til det her, og så trykker jeg næste. Så skal jeg have fundet et broderi. Jeg havde bestemt, at jeg ville have en kvilteblok med et inderbroderi, så jeg trykker på Embroidery heroppe. Og jeg har været inde og lede i vores bonusbroderier til det her program, og der er der en kategori, der hedder Holidays, og der har jeg fundet det her fine, fine hjerte. Kunne også have været ham her, jule bedstefar her, han er da totalt kær her op mod jul. Men nu tager jeg lige hjertet her, og så siger jeg åben. Og så ligger mit hjerte klar, og jeg siger, og jeg kan få nogle informationer om hjertet, om det passer i størrelsen. Nu havde jeg jo en blok på 20x20, så den her, den, eller næsten 20x20, så det her hjerte passer nok meget godt. Jeg siger næste. Og nu kan vi se her, hvordan mit hjerte placerer sig i midten af min blok. Jeg kan spejlvende hjertet op og ned, og jeg kan faktisk også rotere hjertet, altså rotere broderiet her, hvis jeg vil det. Lige i det her tilfælde er der heller ikke nogen brug for det, så jeg kører tilbage på 0. Så er der en vigtig en hernede, den hedder outline. Det er ikke den outline, der var herude med vores sømrum. Det er den outline, der kommer til at ligge imellem broderiet og det fyldsting, jeg skal ind og lægge på i næste step. Der er der en afstand her, og den kan jeg gå ind og ændre på. Når vi har et broderi som det her, vil jeg nok, i hvert fald som udgangspunkt, nok ikke sætte outline ned på 0. For hvis, altså når vi broderiet vil blive broderet først, og hvis stoffet trækker sig en lille bitte smule sammen, så vil det blive meget tydeligt, hvor outline den ikke kan nå ind til mit broderi. Så jeg vil vælge at sætte min margen til 1 eller 2. Sådan så at jeg lige får en lille afstand imellem mit fyldstøng og mit broderi. Derfor vil det ikke være så tydeligt, hvis mit broderi trækker stoffet en lille bit smule sammen. Jeg trykker på næste, og så har jeg mulighed for her at vælge min fyldstøng. Og default her er stippling. Og den kan jeg gå ud på options, og så kan jeg ændre afstanden på både om den skal være straight eller curves. Prøv lige at trække den ud. Straight, så bliver den med lige hjørner og afstand imellem stængene, hvis vi så siger, at vi skal kun have 4, så siger jeg bare OK. Og så kommer den til at se sådan der ud. Det er da meget sjovt. Jeg har mulighed for at sætte parallelle linjer. Jeg har mulighed for at sætte motivstøng ind. Echo. Continuous curve, sådan så den kører hele vejen rundt hele tiden. Og noget shape, noget figurværk ind ovenpå. Men det jeg vil her, jeg vil have noget cross-stitch i en eller anden form. Hvis jeg siger den der, så bliver den buet, firkantet, diamond shape, altså på højkant, eller en ren cross-hatch. Og hvis jeg kigger på options her, har jeg også mulighed for her en gang til. Så hvis jeg nu lige havde valgt en anden style end den her, så havde jeg mulighed for at ændre det her. Lidt ændre det her i hvert fald. Jeg har mulighed for at ændre på afstanden, sådan så jeg måske gerne vil have 1 cm imellem, den hedder 10 mm. Jeg har mulighed for at ændre på vinklen. Jeg har også mulighed for at ændre på stinglængden, og 2 mm er måske her rimelig tæt, så der vil jeg også gerne have den op på 3. Så har jeg mulighed for at ændre på stingtypen. Om det skal være running, double, zigzag eller en triple stitch. Og det er jo alt efter, hvad man skal bruge det til, kan man vælge det ene frem for det andet. Jeg trykker OK, og så har jeg pludselig sådan en fin lille udfyldt kvilteblok. Når jeg så trykker udfyr, så kan man se, at jeg har min kvilleblok. Man kan også se, at jeg har min kortlinje, min klippelinje, mit sømmerum. Den ligger lige udenfor her. Og nu er det egentlig bare at gemme
broderierne her, sådan så at jeg kan få dem over i broderimaskinen og få det kviltet. Rigtig god fornøjelse.